Ja, nu var sådan der. Bum. Fuck ja, men jeg skal den der på. Hvad fuck er det for nogle masker, det her? Jeg skal synes, at den der på, det mener jeg. Ja, nu skal jeg have citron, ikke? Det er fucking Ja, godt. du er fandme sur som en. Selv ananas. Jeg har jo ikke en med salt, vel? Nej, men ananas, eller en citron, den er også sur. Fuck, jeg ser dope ud, mand. Det kan jo ikke for, det er sådan, du er blevet født, jo. Jeg synes, det er fucking vigtigt med de masker der. Så skal du se en maske på, ja. Hvad fanden er det for en bil, det der? Hvorfor kan jeg ikke? Nå, sådan. Den er fucking vild at køre i, den der. Hvorfor har vi den? What the fuck? Det er på grund af min gunner. Så din gunner, han ved simpelthen, at vi skal køre sådan en overdrevet sej bil her. Ja. Sejt. Jeg skal have ham gunneren der. Er det en dyr? Ja. Så der ligger autoshotguns og maskingevær inde i casinoet. Det er fucking sjovt, det her. Vi har det med. Vi har dem allerede med. Har vi en på os? Jeg har proxy bombs. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Det er jo meget sjovt med molotovs. Det ser lidt sjovt ud. Ja, lige bare har en fjernbetjening ud. Nej, der kører, du sidder og kører. Nej. Du har slet ikke noget at sige. Er det dig, Nick? Du har ikke en skid at sige, de har ikke fucking færdige, mand. Er det dig, der kører, Nick? Og så fanden af preps, Victor. Nej, Ja, Victor, Hvad fanden hvornår laver er det hejs klar, eller hvad? om lang tid. Nå, Så skal du vise eller kigge Victor, så han laver preps. Abe, mand. Altså, jeg mangler jeg mangler bilerne. Jeg mangler guns. Jeg mangler Like a glove? jeg mangler, hvad hedder det, gruppe 6, den der, som vi kommer ind. Og så mangler Gruppe 6? jeg out. Vi skal ikke nå gruppe 6. Må du fandme stoppe? Må man godt, det er den alder. Det tror jeg ikke. Ja, det der... Hvad fanden skal jeg ellers kalde det? Jeg ved det ikke. Det må du tænke lidt over. Så kører vi. Og skal vi hygge os, drengene. Der er store våben til os. Ja, sort skærm. Ja. Hvis jeg smider proxy mine herinde, så er det så okay. Nej, vi har sgu kun SMG, Mikkel. What the fuck? Prøv lige gå i first person. Jeg er fucking grøn, jeg er for grønne øjne, eller hvad sådan det hedder. Er min Skam, gul? jeg er helt grøn. Grønne øjne, er du fuld, eller? Hvem fanden er syvtallet? Det er mig. Det er 7-Eleven. Shotgun, alle sammen. Ja. Er det hvorfor det skulle være et spørgsmål? Nej, det var ikke et spørgsmål, det var en ordre. Fuck den rigger bare. De lader smelter bare. Og så er det ikke noget armor heller, det er ikke fair det her. Det er en synd for dem. 3-1 nu. Flyt dig! Hvad så man åbner dørene, og så er nogen der går i gang med at bore, og nogen går i gang med at tage penge, eller? Ja, vi åbner vel bare alle sammen. Hvis nu alle sammen lige sætter en på. Så ikke vi kan det. Men vi kan du sige, at du kan godt bore, mens at du har... Jeg skal... Hvorfor er volden lidt sort ved Nick? Volden er sort med mig, jeg tror din grafik den er helt ude at skide. Min den er guld med mig. Men hold kæft, de kan holde til meget de der... Er der nogen der bruger telefonen eller? Nej. Det er meget sjovt det her. Den går op på et tidspunkt. Hvorfor er jeg guld shotgun? Det er bare sådan noget luksus. Jeg tror det er min skin eller hvad? Nej, det kan ikke passe. Min er ikke guld.
Der var skudhuller. What? LOL. Åbner til C. Du må godt bruge, mens du åbner, eller hvad, Mikkel? Ja. Fuck, hvor dumt. Vi kan jo... Så går jeg over bord. Præcis. Jeg kan ikke lide, du bare står og glor med den. Og der er sgu åben her. Jeg elsker, at der er skudhuller på døren. Det elsker jeg sygt. Nej, der er skudhuller i luften, Victor. Så i luften. Skudhold op af din mor, mand. Det er synes det bedste. Jeg har lige knippet hende med maskingevær. Og så de masker her, ikke også? Det er like, yes. Er det åbent over det hele? Det tror jeg. Altså Jamen, bliver der. Jeg ved ikke med D. Jeg finder ud af det. ved jeg heller ikke. Jeg løber over til ERF. Se om der er åbent. Altså bliver der. Det er der ikke, så det bliver der nu. Så løber jeg over til D'eren og begynder at tage den. Ja, det går jeg over til nu. Nå, okay. Bare begynde at bruge den der. Nej, fordi det, hvis de har 2 herinde, det skal vi nå. Jamen, jeg kommer over og hjælper dig. Jeg kan også nå en mere, hvis jeg... Det skal jeg bruge. Nej, bare... vi skal have pengene først, frem for alt. Jamen, jeg fandt nu. Jamen, Pengene så løber jeg over til I. Der er i gang med at drill. Men vi skal jo heldigvis bare, vi kan godt tage snacks herinde også. Ja, ja. Altså, vi behøver ikke være ude præcis. Men vi skal heller ikke gøre det for længe. Nej, nej. Ja, det er bare nævekæsser. Så det kan heller ikke være. Jeg elsker sådan en maske. Hold kæft, den er dum. Hvordan kan du se ud af den egentlig? Med øjnene. Ja, der er bare ingen øjne. Jeg bruger pækken. Det vidste jeg godt ikke. Så er det ud, drenge. Fuck, man kan ikke se en fløjtende hatfis. Jeg tror sådan, han begynder at bore. Det er bare ordentligt høj, man gør, mand. Nu. Eller nu. Eller nu. Hvad med nu? Eller nu. Nu. Vi ses, dreng. I gang igen 3 mil. Du er fucking noob, John. Du kan slet ikke ramme 3 mil. Skal vi gå op og tage den anden mål? Altså, vi kan bare gøre det. Vi kan ikke Altså, betale det er noget. bare, vi skal bare holde en dør hver, og som der ikke går derind. Der bliver varmt. Fucking lige meget, mand. Fucking gør ikke mere, man. No mercy. Hey, dope. Rest for the wicked. What the? Så er der 2 mennesker, mand. Lol. Nå, det var 50.000, ikke? Nej. Hvorfor? Enig. Nick, vi går den forkerte vej. Det er lige meget. Kom med dør så. Mikkel åbner. Der er en derinde, Victor. Han er død. Super. Der er en anden.
Er det bare mig, eller tigger den ikke op? Men det går meget langsomt der. Får næsten ikke nogen penge. Nej, der er også en, der har tabt 100.000 eller sted. Jeg må ikke komme ud. Tryk på knap. Åbn knappen. Ja, det gør jeg gør også, men den gad for mig ikke åbne første gang. Der går lidt tid før den åbner. Nå. Det er bare blodbad her, den ikke, eller hvad? Men det er bare fest i år, jeg får XP at slå med. Jeg vil sgu så. Og John bliver ligeglad. Hvad bruger John så på? Ja, han siger, at vi fik Han næsten... siger, vi har ikke fået 3 millioner, og vi taber penge og pisse lort. Ja, vi har et pisse sjovt, det er det vigtigste. Du er så sej, John. Det er derfor, vi spiller. Skille lille glemme penge. Han er ikke engang selv på GTA. Jeg mangler ikke penge, så Det gør jeg sgu ikke. Men det er stadig sjovt. Det var fedt at rende rundt og skyde folk med shotguns. Ja, det er fucking grineren. Står derude igen! Skal vi hente Getaway, Carsten? Skal vi hente dem, eller hvad? Ja, kom afsted. Bare være fucking ligeglad. Ind igen. Så, kom så, vi er gået. Det er nogle fede getaway cars, det der nemlig. Jeg har ikke prøvet dem, jeg kan prøve dem. De er fucking fede, mand. Jeg kan ikke se ham. Jamen, der er ikke nogen armor på dem. Bare så klar over. Okay. Ja, men det er jo lige meget, den kører bare hurtigere, end hvis du skulle... Ja. Han bliver godt nok meget ned, ham der. Hvorfor er de begge to pink, Mikkel? Din fede idiot. Du er simpelthen bare noget for dig selv, du er. Hop ind for helvede. Problemet er, at dem har vi ikke nogen våben i bilerne. Det burde de være stor SG. Fandt tog du ikke hvorfor? Hvor skal du hen? Jeg skal tilbage til, hvor vi var før, så vi ikke bliver slået ihjel og mister for mange penge. Du kan stadigvæk tage en snigvej her, jo. Ja. For at undgå at blive skudt på så meget. Jeg gad bare ikke køre igennem det hele, jeg tog en omvej. Så jeg ikke blev skudt på. Jeg vil gerne miste så lidt penge som muligt. Okay, men jeg mistede 150.000 siden vi startede næsten. Ja, hvad siger det ikke, det er værd at tage de penge derinde? Men ved du hvad, det var pisse sjovt bare at ned ved shotguns. Ja. Og det kunne være på. Ja, men jeg tror heller ikke, der er nogen altså jeg mangler ikke pengene, så jeg er lidt ligeglad. Ja. Fuck, den kører hurtigt, den her, mand! Men det er fint nok. Og jeg ejer den, jeg har den selv, den bil, og den er fucking vild at køre i, den er. Men hold kæft, den har ingen vejgreb. Vejgreb, du kører i en fucking tunnel, der er sgu ikke noget vej her. Nej, den har ingen greb. Fuck, den kører hurtigt, mand. Nej, der er min penge. Fuck, den kører hurtigt, what the fuck, man. Og de her masker her, ikke også, Nick? Men det er bare simpelthen ikke kan få noget tøj til dem. Ja. Et outfit til dem. Eller, jeg har prøvet at lave outfits til dem der, jeg synes de griner, men der er ikke noget sådan rigtig, det er ikke det værd. Nej, på ferie rammer lige en komplet idiot. Ja. Oj. Der skal du bare kigge ned i den der outfit-kanal, vi har. Nej, for den har jeg slettet. Folk var ligeglade med de outfits der. Folk er ligeglade med de tag. Ja, Nick, det er flot. Hvorfor vidste jeg, at jeg ikke kører ind i mig? Men de kan bare køre op her, hva'? Ja. Eller... Øj, så Og lige man fedt. hele forkampen blev bøjet der på den der. Så det. Hjulet sad bare oven på motoren. Jeg var ikke klar med den der, Nick. Oh yeah. Fuck. Nej, Nick, tag nu seriøst, ikke? Vi skal ikke lige ud herfra i liv, ikke? Ja, vi skal ikke betale for mange penge, vel? Det er det, skal jeg ikke. Hvor skal du hen? Hey!
Ej, Nick! Kastede du en? Oj! Vi kaster en hver. Så kører du bare ind i væggen. What the fuck? Jamen, jeg skal sgu da ikke dø. Hvorfor? Jeg har ikke flere. Jeg kan høre en. Nu må du også køre. Så må du køre det må du køre rigtigt, så mister du procenter. Ja. Legit, jeg kan fucking høre en. Det sidder fucking lige der, den gør. Jeg skal herover. Er I syge i hovedet eller sådan noget? Der er en, der nøjer på, tror jeg. Ja. Jeg er ikke sluppet af med ham endnu. Er I? Hå? Er I sluppet af med ham? Jeg er ikke. Jo, vi er. Hallo, jeg sidder fucking... Jeg sidder fast, Sander. Du sidder ikke skide fast. Whoppen. Det... Jeg kan godt lide, det er den mindreårige, der kører bil. Ja, jeg har da ikke Jeg noget at har køre. ikke kørekort. Det har han ikke sgu da heller ikke. Har han ikke? Men jeg synes, der er en lille smule forskel. Ja. Nick, du kører forkert side af vejen. Det skulle da lige meget. Det er GTA for fanden, det er ikke kørt den rigtige side af vejen spil, vel? Den bil, jeg kan ikke dreje nu mere. Ja, det kører godt. Og så hvad din hjul? Jeg vil gerne have en ny bil. Den kan ikke dreje. Jeg vil gerne have en ny chauffør. Vil du gerne selv prøve at køre det lort her? Den kan sgu da ikke dreje. Fuck, den kører godt, den her. Det er åndssvagt, jo. Ja, problemet er med den, det er, altså den er dejligt let og sådan nogle ting, men der er ikke noget så helt beskyttelse overhovedet. Ej, men det havde jeg heller ikke, da de fik dig, tror jeg. Det skulle sige smart. Det kunne være kæmpe for de sag. Det var 5.000, ikke? Nej, det var ikke, det var Victor. Det var Søren, der kørte bil. Det har jeg også gjort, hvis jeg så, du kunne køre den. Hvad er Jeg bus? synes, de er flotte pink, dem her. De er fucking grimme. Der er bus? Jeg synes faktisk, at jeg skal have en bus. Fuck til lort her. Skal vi ikke vende rundt? Hvad fanden, Victor? Tabte de reservedæk? Ja. LOL! Den er flot. Nej! Fandme tro nej, kan du? De Giv den her, Victor. Ja, så kan du fandme lære det, mand. Jeg kan ikke mere, fuck, mand. Det er godt. Fuck, jeg kan ikke mere. Ej, hvad mener I? Sagde du bare den vej der? Tis. Den overhælder du. Nej, den gør ikke. Jorden der. Det gør den da ikke. Jeg er hele tiden foran. Der holdt politibilen med ham i. Hold kæft, mand. Var han der? Ja. What? Den holdt den med... havde det det var her vildt. spil. Har du ikke fået ham endnu, Søren? Nej. Det er ham, jeg har brugt her. Det er ham, der er den dyre marker. Jeg gider ikke bruge ham, jeg skal bare have ham. Ja, ja. Jeg vil ikke bruge ham, jeg skal bare have ham. Jeg mangler også unlock den ene gunner, for jeg skal ud og snakke med ham i min hangar. Og hvad? Du får en gunner ved at gå ind og snakke med ham, hvis du har en hangar. Eller facility. Er det ikke en hangar, det hedder? Det skal jeg også. Så får du en, jeg tror, han koster 6% eller sådan noget. Der Og er han kun koster også 10, spørgsmålstegn man på kan- det. Hvor er ketchupen henne i det her spil her? Ikke nogen steder. Ja, den har jeg i hånden Det er her. et dårligt racerløb, det her, ikke? Det er ikke, at det indhentet dig, så det er da fordi du kører idiot, så. Ja, jeg giver den heller ikke bundgas. Sådan! Hvad? Fuck ligeglad alligevel. Så er det kommet til at gå galt! Det vidste jeg, det var ikke at sætte mig ind i bilen.
Sorry, hvis du dør i det her. Jeg undskylder mig forhånd. Kæft af de procenter, du skal med, mand. Ja, fordi der er... Ses. Jamen. Er vi ikke til at betale næste gang? Ja. Ja, han koster 20%, når han skal køre Oh shit! på. Oh shit! Wow! Fuck, hvad? Hvor fanden blev I af, mand? I var bare væk. Prøv at tænke, vi tænker de idioter der. Der kommer 4 idioter, så masser kørende i de pinke radiobiler. Ja, det kunne være gået galt. Dem skal vi købe kunst af. Jeg tror, at mit næste hejs, det bliver døbhejs. Det kan godt love dig for. Jeg tager dyreste af alt. Ja, det er det værd. Det skider jeg på, mand. Så tager jeg bare en. Så troller jeg bare hele vejen. Kun 14 headshots med alle de shotguns. Det er godt nok, det er ikke godt nok, dreng. Det er alligevel okay i forhold til, hvor mange gange der fucking bliver spredt skud. Bare holder den inde. Dam. Nu fik jeg level. Jeg sætter sgu også level. Ja, men du stikker lige så i level som jeg gør. Nej. Du er fandme også overkill, ikke? Det kan det godt være. Det er I mor også. Hvad siger du, Victor? Hvad er han, Victor? Han er OP. Nick? Ja. Nej, han er... De der fucking levels. Han er på kontanthjælp. Det er der jo nogle mennesker, der er nødt til at være. OP, så har du ikke set, når han skal tage en skål op i køkkenet. Nå, det er bedst. Ja. Jeg har lyst til at lægge den video, hvor vi kørte den tur herned. Bare på vej herned af, for det var lidt hissigt. Dude. Gør du da bare. Ej, jeg vil ikke op med. Du skal lige klippe Søren ud. Du vil lige censurere ham hele vejen. Hvordan fanden vil du også gøre det? Nå, så er det Victor Sejs jo. Nå nej. Hvad har jeg? Er du klar, Victor? Nej. Har du siddet og fattet de sidste 20 minutter, eller Nej, hvad? jeg har købt den her fucking bil, den er fucking awesome, den er. Kæft, hvor er du kedelig, mand.